Hej Skorpion! Så blev det marts måned, og jeg håber, du er klar til at høre, hvad der ligger i dine kort for denne måned. Men inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til Skorpion, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid opfordre dig til at se din måne og ascendant-tegn også. For nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end de soltegn gør. Er dit budskab ikke at finde i den her læsning, så gå eventuelt et år tilbage fra i dag af. Det kan være, at dit budskab er at finde der. Klik lige på abonnere, så får du altså en besked, når der er sådan, jeg er i luften med de her videoer, så er du altid med på beatet, når det omhandler dit horoskop. I teksten under videoen, der finder du de kurser, som jeg afholder. Det er her, du finder link til min website, og det er også her, at du føres videre til information om, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt i videoen osv. Dejligt at se dig. Lad os komme i gang med din læsning. Det er en ret intens læsning, og jeg kan lige så godt sige med det samme, at noget af det, som jeg får ind her for marts måned, vil ikke gælde alle skorpioner. Fordi jeg får følelsen af, at jeg taler til en helt særlig målgruppe. Jeg bruger udtrykket at hoppe ud af skabet. Og man kan springe ud af skabet som i, hej, jeg er homoseksuel, biseksuel, eller hej, jeg er spirituel, eller hvad det er for et identitetsskab, at vi gerne vil kaste os ud i. Men noget af det, som trænger sig på, det er at stå ved, hvem du er, kære skorpion. Det er temaet for marts måned 2021. Du har talt din ret tidligere. Du har hjulpet andre på deres vej. Du har været med til at beskytte og forsvare. Og lige nu, når jeg går ind og kigger på dit tema, så er du altså en lille smule ude af drift. Det er ikke nu, at du får sagt en hel masse. Og når jeg ligesom spørger ind til, hvad er det sværkongen, han forhindrer i forhold til skorpionen? Jamen, det er det her med at tage slæbet. Når du skal tage slæbet mod din egen glæde, mod det, der sætter dig fri. Det, der følelsesmæssigt opløfter dig, uanset om det er at springe ud af skabet og sige, hej, jeg er til kvinder, jeg er til mænd, jeg er til hele paletten. Der er jo ikke noget, der er forkert her. Det er et spørgsmål om at ture at få det sagt og stå ved dig. Det er det, det handler om her. Så uanset om du er skabsspirituel, om det er noget, det er et helt andet sted, hvor skoen den trykker, så ser jeg altså, at i marts måned, der kommer du altså din tale til livs. Det her, der, altså fordi det er noget, der mentalt blokerer dig i, at du ikke får sagt. Det forhindrer dig i din egen lykke, det forhindrer dig i at leve frit. Så der er altså en tydelig opgradering her. Når jeg går ind og kigger på din udfordringsposition, så er udfordringen, at du er alene med det. Du ikke har sagt det til nogen. Og det her, det nærer dig følelsesmæssigt. At du ikke kan få lov at stå ved dig selv, altså ved at, jeg har næsten lyst til at sige, at det her, det er bare så vigtigt at få det sagt højt. Det er også vigtigt for dig at få anerkendelsen udefra, men det mest vigtigt er at få sagt højt. Og det er det, der er svært. Det er det, du bærer på lige nu. Det er det, du er alene med. Og det har altså en følelsesmæssig pris for dig, kære skorpion.
Det bliver ikke ved med at være sådan. Så bare rolig. Men når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, du er ikke forvirret længere. Altså, du er ikke i tvivl længere om hvad der er det rigtige for dig at gøre. Den tvivl, den er for længst begravet, skulle jeg til at sige. Du ved udmærket, hvad der er rigtigt for dig at gøre. Nu er spørgsmålet bare, om du er villig til at gøre det, der skal til, for at du kan leve et harmonisk liv, så du kan opretholde din livskvalitet, og så du igen kan være tro over for dig selv, for det er det, det handler om. Det er at være tro over for dig. Og det skal være slut med det her tovtrækkeri. Jeg viser dig lige kortet retvendt. Lige nu er du i en indre tovtrækkeriskamp om at ture for det her sagt højt. Om at springe ud af skabet, uanset hvad det er, dine nyheder er. Jeg vil gerne være astronaut. Jeg vil gerne en tur til månen, så nu tager jeg og pakker mine ting og rejser til det store USA. Det er mere princippet i at få det sagt højt. Det har været en kamp inde i dig, men jeg ser ikke den her kamp længere. Du er fuldstændig klar over, hvad der er det rigtige for dig at gøre. Det, der holder dig tilbage, den hængte mand, det er frygten for, hvordan at den her nyhed bliver taget imod. Det kan være, jeg er nået til den erkendelse, at jeg ikke trives i det her ægteskab. Så hvis jeg vil være tro over for mig selv, så er jeg nødt til at bryde båndene. Det kan være, jeg er blevet forelsket i en i et andet land. Jeg er nødt til at rejse for at være tro over for mig selv. Jeg er homoseksuel, og jeg er nødt til at sige det højt for at være tro over for mig selv. Nu er jeg kommet med nogle eksempler. Det er en generel læsning, så det vil være forskelligt for alle, hvad det her budskab omhandler. Det, der bare er væsentligt, det er, at så længe du ikke får gjort noget ved sagerne, og at energien er stagneret, så vil du heller ikke kunne mærke, at du tror over for dig selv, og så blokerer du altså dig selv intuitivt. The High Priestess, hun er bindeledet til din sanselighed. Det her med, hvordan du mærker dig selv. Hvordan du frigør dig selv. Både mentalt og fysisk. Så der er altså nogle begrænsninger her. Og lige nu, der har du kommet dig selv ned i en kasse, der slet ikke passer til dig. Og det kan være normen. Det kan være den måde, at vores samfund er bygget op, at du føler, du er tvunget til at være i den her kasse. Summa summarum, så er du i hvert fald i det forkerte bur. Altså, det duer ikke at sætte pingvinerne sammen med løverne. Så bliver de sgu spist. Altså, pingvinerne. Og det er lidt der, du er lige nu. Det æder dig op, altså. Det æder dig op, at du er i den forkerte kasse. Så nu er det på tide, at du springer ud. Den her nyhed skal ud. Det er skide svært at få sagt. Det er rigtig svært at få sagt. Jeg er ikke lykkelig. Jeg er nødt til at foretage nogle ændringer, for jeg kan få det bedre. Jeg er ikke i de rigtige rammer. Og jeg er nødt til at gøre det her på min måde, så jeg kan føle mig
hel som menneske. Og det der, det jeg ser, der afholder dig i at få sagt det højt, det er frygten for, hvordan at det vil, hvad der vil komme af pegen finger din retning, hvis du rent faktisk står ved, hvem du er. De fire mønter. Prøv at se, hvordan hun knuger alle mønterne til hele hendes torso. Og hele torsoen, der har vi tarmsystemet, og vi har vores hjerte, og vi har vores lunger. Så du er fuldstændig lukket af. Og så længe du er lukket af, så kommer du ikke ind til dig selv. Så kommer du ikke helt ind til kernen. Og det er derfor, det er så vigtigt, at for at komme ud af den her fastlåste energi, den her negative spiral, så er du nødt til at få det sagt, så der igen kan komme flow. Det er den ene. Det er den ene sag. Den anden sag er, du er også bange for, at det kommer til at have konsekvenser fremadrettet, hvis du siger det her højt. Og det kan være, det kan for eksempel være, jeg har svært ved at se, at vores ægteskab skal fortsætte. Så vi er nødt til at blive skilt. Jeg ser ikke nogen anden udvej, end vi må gå fra hinanden. Det kan også være i forbindelse med, jeg er bange for, at den her nyhed, jeg har, kommer til at have en påvirkning på mine arbejdsforhold. At jeg simpelthen er bange for at blive fyret, blive afskediget. Endnu en gang en begrænsning i, hvorfor det er så svært at få sagt højt. Men jeg ser bare, du har muligheden for det i marts måned, men du vælger helt selv, om det skal ske i marts måned. Altså, jeg har næsten også lyst til at sige til dig, måske, at du skal sige til dem, du gerne vil give det her budskab til. Gå lige ind og se hende der Vicky Tarot inde på YouTube og se mit stjernetegn. For hun fortæller det hele så fint. Det kunne være en indgangsvinkel til at tage den her snak. Så en opfordring herfra. Der er i hvert fald noget, der skal siges, og indtil du har fået sagt det, du har på sinde, det der er i dit indre, der skal ud, indtil du har fået sagt det, vil du ikke kunne finde den her styrke, den her råstyrke, som du har. Og så vil du altså føle den her lidt diskontakt til dig selv og dit indre. Og er det ikke på tide, at du, kære skorpion, er tro over for dig selv og går efter det, du mærker ind i dit hjerte, det, der er din sandhed? Er det ikke ligegyldigt, hvad andre folk, de tænker, synes og mener? Du er sådan en fantastisk menneske. Stå ved dig selv. Stå ved dig selv. Du har ordene i din magt, og i øvrigt er det sådan, at jeg har jo selvfølgelig trykket et valideringskort, og du får altså sværdens S to gange. Jeg kommer ind på det lige om lidt. Jeg har lige et sidste kort, at du skal se her. Men du får faktisk sværdens S to gange, og sværdens S taler om ny begyndelse. En ny begyndelse om at få sagt tingene højt. Men med svær, der cutter vi altså også vi korter snoren over til det, der er svært at snakke om. Det er her, vi bryder tabuerne. Det er her, vi springer ud af vores spændetrøje, vores egen spændetrøje. Og du ved allerede, hvad det er, jeg taler om her, uanset om jeg har berørt de emner, som der er tale om her, eller om det er noget helt andet. Men indtil du har fået sagt det her højt, indtil da,
der vil du altså holde dig lidt meget hen. Altså der vil du ikke være klar til at tage de store chancer. Men jeg vil sige til dig, når du får sagt det her højt, og når du ligesom er tro over for dig selv og dit eget indre, så vender energien, og så bliver du klar til at springe. Og det er så fint, fordi når jeg går ind og kigger på det gode råd fra Tromborg, så fortæller han, hvis du kan centrere energien, kan du flytte bjerge. Kærlighed og had, de ligger på hver sin side af sværet. Og det kan skifte på et sekund. Men i det mindste, så burde du kunne se klart. Det gode råd, hold tungen lige i munden. Ja. Og når jeg sådan går ind og kigger på det gode råd fra Lindermann, som er månedens tarot-serie, jeg har haft, eller månedens kort, vi har her, Gyldne Drømme fra Lindermann, som jeg i øvrigt også sælger i webshoppen. Så får du manden, nummer 28. Manden, som ofte symboliserer det homoseksuelle par. En af årsagerne til, at jeg også nævner den duer. Har i hvert fald tale om kærlighed. Og der er tale om dyb kærlighed og respekt. Fordi vi får også blomsterne. Og hvem er det, vi giver blomster til? Vi giver blomster til nogen, vi godt kan lide. Når vi gerne vil sige, jeg sætter faktisk pris på dig som menneske. Er der måske i virkeligheden nogen, som du gerne vil give nogle blomster? Eller har du modtaget blomster fra en, der godt kan lide dig? Der er et budskab her. Og det er sådan, at når vi taler om blomster også i tarot, så taler vi om udvikling, selvudvikling. Og du er ved at udvikle dit selv, dit ego. Kærligheden til dig selv er ved at blomstre. For du er ved at hoppe ud af din skal. Du er ved at springe ud af skabet, uanset om det er, for at sige, jeg er fandme som jeg er, og det har jeg ret til. Ja, gud fandme har du ret til det. Bare giv dem. Og hvis der bliver det mindste, så får de ørerne i maskinen her hos Vicky. Det kan du bare sige. For du er lige præcis, som du skal være. Men der er en kæmpe blokering her. Og så længe du ikke får det her sagt, uanset hvad det måtte være, så holder det dig selv tilbage. Men du får altså også træet. Og træet taler om vækst. Tre taler om, at når du giver dig hen til din kærlighed, når du giver dig hen og fortæller, hvad det er, du har på sinde, så er din udvikling først rigtig gået i gang. Så er dit kærlighedseventyr først rigtig gået i gang, uanset om dit kærlighedseventyr er herinde. Eller en anden part herude. Så er dit kærlighedseventyr først rigtig startet. Så ved, at der venter dig noget rigtig godt. Men du har, ligesom alt andet her i livet, muligheden for at sige, det er ikke for mig endnu. Nej. Og det er helt okay. Kommer tid, kommer råd. Men jeg ser altså, marts måned er der altså en god mulighed for at springe ud af den her spændetrøje, som du alt for længe har siddet fast i. Ja. Sikke en læsning, Skorpion. Det sidste kort, jeg har til dig, det er budskabet
til dig, fordi en helt særlig person. Og du fik kortet. Du gav mig modet. Tak. Du gav mig modet. Tak. Og jeg har næsten lyst til at sige, at det her, det er næsten et budskab til dig. Altså fra dit budskab til en anden, at du har givet, en anden har givet dig modet til at ture og tage det her skridt. Jeg håber, det giver mening, at jeg ikke vrøvlede for meget. Men kære skorpion, det var simpelthen budskabet fra mig til dig i den her måned. Jeg håber, det gav mening. Smid endelig en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Send mig en privat besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det rigtig godt? Hej!